Hej, mit navn er Marianne Berlesen. Jeg er læringschef i Hedensted Kommune. Vi er klar til at gå nye veje i forhold til at sikre alle børn og unges læring og trivsel. Det er et fælles ansvar for os som institutioner, for lokalsamfundene og for familierne, at vi får alle børn og unge i job og uddannelse. Og vi har brug for din hjælp til at få det til at ske. I Hedensted har vi fælles mål og mange veje at gå. Vi hylder det lokale initiativ, og vi er kendt for at være en innovativ kommune. Du kommer til at facilitere samskabende processer med borgere i tæt samspil med ledere og medarbejdere, og du kommer til at være tæt sparringspartner til direktionen herunder mig, som du kommer til at referere til. Så vil du den her opgave, og har du talent for samarbejde, så har jeg brug for dig.